Mai Tai. Mai Tai, hvorfor siger du det? Ja, det hedder den drink der. Vil du vide, hvad den består af? Det vil jeg gerne. Den består af rom og amaresco, det er også noget, der hedder, og cointreau og lime. Ja, skål. Skål, min herre. Skål og Mai Tai. Det er en interessant tid, vi lever i.